Hvilket kamera er det her? Hvis I ser kameraet lige foran jer, det er det, der er på jer. Når I, det vil sige, for jer, der er det det kamera, og for jer derovre, der er det det kamera. Det er skide godt. Vi er på. Så kan jeg også sige god formiddag og velkommen her til Parken. Lidt atypisk for mig at skulle byde velkommen her, men sådan bliver det altså nu. Jeg hedder Nanna Møller Carlsen, og jeg er chefredaktør på Brøndby-podcasten Brøndby Lyd og Brøndbymediet3.dk. I dag skal vi lave en optakt til mandagens derby, og det gør Brøndby Lyd sammen med Kvartibolt. Og jeg tænker, at vi lige tager en lyn sådan præsentationsrunde. Nu har jeg også startet, så lad mig kaste den over til jer her. Jamen, jeg hedder Kasper, og jeg er redaktør på Kvartibolt, som er et FCK-medie, og vi er på hjemmebane i dag og holder til herinde i parken. Jeg hedder Mikkel, og jeg deltager indimellem i Kvartibolt og kommer med mine analyser og prøver at spille klog her, så det er min rolle. Jeg hedder Jonathan Lorentzen og er fast stemme i Brøndby Lyd, så blandt andet. Jeg hedder Aske Stentoft, og jeg er også paneldeltager i Brøndby Lyd, og for det så er jeg også nyvalgt kasserer i fanafdelingen. Og nu, vi er tre, og I to, og det er måske lidt en kompensation for, at vi plejer at få røde kort, så det kan være, der er en, der ryger undervejs. Det må vi se. Men lad os lige starte med egentlig, hvorfor sidder vi her? Kasper, kan du ikke forklare lidt om, hvorfor sidder vi her i dag? Jo, altså det var jo sådan, at der for efterhånden noget tid siden kom en udmelding omkring, at der ikke måtte være away-fans til de her to derby, og så tog Nana og jeg en snak om, at det synes vi jo begge to var ærgerligt, fordi derby uden modstanderfans er ikke det samme. Og så blev vi enige om, at vi gerne ville lave noget, som var lidt anderledes, og som måske var en modpol til alt det politisnak, vold og så videre, at man kunne se, at selvom vi ikke kan fordrage jer, og I med statsgaranti ikke kan fordrage vores klub, så kan vi godt lave en optakt sammen. Og jeg tænker, I må være relativt kloge på Brøndby, og vi forsøger at være det på FCK, og så tænker jeg, så går det helt nok alligevel. Jeg tænker, skal vi lige prøve at starte med, bare lige for at få varmet alle paneldeltagerne op i dag, så lad os starte med et par lynrunder. Den første, det er sådan en, der altid kan blive rigtig dyr, når vi sidder tirsdag morgen, og man kan se ufatteligt dum ud. Sådan bud på resultatet, ikke? Klassisk. Prøv at tage fejl her. Så skal vi starte på vores side her? Vi kommer med 4 nederlag i træk, simpelthen. Men hvad bliver resultatet på mandag, Jonathan Aske? Med hjertet eller hjernen? En blanding. Okay. 0-0. Ja. Jamen, jeg kan ikke se os holde et clean sheet. Og selv når jeg skal svinge mig op til at være optimistisk, så snakker vi 1-1 eller 2-2. Nu så vi den sidste kamp, der blev spillet herinde, og der alligevel blev scoret nogle mål. Der er så også skiftet nogle spillere siden, men 1-1 eller 2-2 vil være noget, jeg vil kunne leve med på forhånd. Men jeg tænker lidt, at banens tilstand måske er til vores fordel. Da vi struggler lidt med, i hvert fald på den sidste tredjedel. Og FCK har trods alt nogle hurtigløbere, der måske vil nyde bedre af et underlag som Brøndby Stadion. Men 1-1 eller 2-2 vil jeg gerne sælge den på. 2-2, okay. Jeg vil også gerne sælge den for det her. Tror jeg næppe det bliver, men vi skal lige have. Der var 2 uafgjorte bud herfra. Jamen altså, hvis jeg skal starte, så går jeg med 1-0 til FC København. I er svært ved at score. Vi har sådan set heller ikke scoret alverdens mål. Hvor ked er det, jeg end er at sige det, så er det med skovl og spand herinde til sandet. Så det kan ikke blive en fodboldoplevelse, næsten ligegyldigt hvad vi gør. Så jeg holder på 1-0 til FC København. Ja. Jeg tror på 2-1 til FC København. Jeg tror også, banen kommer til at spille en relativt stor rolle. Og jeg tror, det bliver svært for nogen af holdene rigtigt at kunne sætte sig på spillet. Så jeg tror, selvom den her kliché med, at de her derby lever sit eget liv, så tror jeg faktisk, der bliver et element af det her. Og jeg tror godt, det kan blive lidt mere åbent, end man egentlig lige forestiller sig. Nu
bliver jeg nødt til lige at udnytte den der overtal, vi har, fordi så jeg bliver nødt til at sige, at jeg tror på, at Brøndby vinder på mandag. Jeg tror, det vinder for Brøndby på mandag. Du plejer at være den mest pessimistiske. Ja, men jeg synes, der var, og det kommer vi tilbage til senere. Jeg synes, der var nogle positive takter for Brøndby mod AaB. Det kommer vi tilbage til. Vi skal lige have en lynrunde mere, fordi nu er vi ved at være varme. Det er sådan en klassisk rivaliseringsspørgsmål. Men de her derbyer, de har jo en lang historik, og det er for the good and for the bad for alle. Vi skal lige have FCK'ernes bedste derbyminde. Ja, det er jo lidt en kliché, når jeg tænker tilbage, men det er nok det derby, hvor vi vinder 3-1, hvor Sibu Sissouma laver sit saksespark. Ikke så meget på grund af, det bare mod Brøndby, men også fordi det bryder en lang tørke på 8 år, eller sådan noget, hvor FC København ikke har vundet mesterskabet, og det ligesom vender lidt der. Så bliver det lidt en tvekamp i en lang årrække efter det. Så når man sådan kigger tilbage på det, så er det også en brydning, da man endelig vinder et mesterskab efter lang tørke. Så det er lidt en kliché at sige, men det, jeg tror faktisk, det er det, der er det mit bedste minde. Ja, det er den, vi går med, da vi talte sammen om det. Der havde vi jo en masse gode minder, men det er klart, at Saxesparket i 2001 og hele den forløsning og ligge og rode rundt over på nederse i øl og meget andet, det var bare fedt. Hvad skal vi lige have biffernes bedste? Jamen, vi diskuterede også lidt frem og tilbage, og vi kom jo frem til den lidt nemme. En 5-0 ude på Brøndby Stadion. Der vil ikke så meget at sige. Det var en god dag. Ja. Altså for mig så er det en lidt absurd, for i den sæson, der vinder vi også i september, hvilket så også bliver den sidste sejr i 13 år i Parken. Ja. Vinder vi 3-1, og jeg husker tilbage, at det faktisk var 3-1-sejren, der var den mest overbevisende. Ja. FCK har ingenting i den kamp og får et lidt billigt straffe i slutningen af kampen, men ellers så var der et hold på banen den kamp, hvor 5-0-kampen var meget lige indtil, altså først 3-0, den reelt bliver lukket. Zuma har en, han nærmest inde på stregen sparker over. Samtidig også en helt absurd kamp med, vi når brændende straffe, og Skovbo har også nogle vilde afbrændere, så det er på alle måder en vild kamp. Og jeg kan huske hele den optag, hvor at vi til et eller andet indendørsstævne ude i Brøndbyhallen har sat et langt band op med 16 points forspring, og det er bare blevet et, og jeg mener, at forspringet er omkring 8 point inden den kamp. Og der var noget momentum, der havde I vundet ud på Brøndby Stadion på det tidspunkt, så kunne historien have været skrevet anderledes, men nu endte det sådan her, og så er det svært ikke at huske det tilbage som et af de bedste. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg har ikke, altså så klinisk husker jeg ikke lige den kamp, som du gør. Der er nogle af de ting, du fortæller, der var faldet rimelig langt tilbage i hukommelsen. Jeg har en anden anekdote fra den kamp. Jeg havde en medarbejder for mange år siden, som var FCK-fan, og han var ude på stadion og se den kamp. Og han fortalte, at han var blevet så fuld og gået taget direkte i byen. Han er FCK'er. Og han skulle hente sine svigerforældre på Københavns hovedbanegård. Og i løbet af natten her, der er han blevet så fuld, at han har husket det som om, de har vundet 5-0. Så han har haft den vildeste bytur. Og så møder han direkte op på Københavns, i Københavns hovedbanegård og henter svigerforældrene godt bedugget. Så nej, det er stadig, jeg tror, at den kamp. Så, ja. Jeg husker det også en kamp lidt fra et FC København-perspektiv. Det er lidt en kamp, hvor alt, der kan gå galt, går galt. Altså, det er Janne Saarinen, tror jeg, sidst, der laver en for kort tilbagelægning. Og det er også Brøndby-holdet med Arker og det her stærke hold, som ligesom kulminerer på det tidspunkt. Så det er også to hold, der ligesom har sin modsatrettede retning på det tidspunkt. Det var et ordentligt nederlag. Men tog I lidt hul på mit næste spørgsmål her, fordi jeg skal også høre til jeres værste derby, men det vil nok være mit bud, det her. Ja, det er jo også vores bud, men hvis vi så lige skal hive noget andet frem, så var den kamp, hvor at Mads Jørgensen scorer herinde, hvor at I sindssygt gerne vil have vores nye FCK-trøje, i hvert fald Todis trøje hernede. Det var også en kamp, der gjorde vanvittigt ondt, fordi at vi egentlig havde fuldstændig styr på den kamp. Indtil at tror det er Erik Mykland, der laver en fejl, og så går I ned og scorer og får taget den der revanche for den Hjalte Nørregård kamp ude på Brøndby Stadion, så der blev byttet lidt rundt der.
den sled også et godt stykke tid efter, hvis vi skulle have et værste minde også. Og så er der faktisk også to andre kampe, jeg husker. Der er 2x4-1 herinde i 98, hvor I jo sidder ret stærkt på tronen på det tidspunkt, og hvor vi i virkeligheden er sådan lidt en periode, hvor vi egentlig synes, vi spiller ret godt i de to kampe. 4-1 er måske ikke helt rimeligt resultat i de to kampe, men det cementerer ligesom det styrkeforhold, der er på det tidspunkt ret kraftigt, så den husker jeg også. Men fik Kasper så taget lidt hul på jeres værste derby, men han nævnte ham der, Hjalte. Ja. Ham kan vi ikke rigtig komme udenom, tænker jeg. Ja, ham AGF'eren der. Nej, jamen det er klart det værste. Og det er jo for mig at se, når man tænker tilbage, så er det jo de mesterskabsafgørende kampe, der er de store. Jeg kan også huske, at Mukhtar har scoret ude, da vi tænkte over, hvad der kunne have været de bedste. Men når det ikke rigtig kulminerer med noget, ikke noget, man kan huske tilbage, så er det klart, at Hjalte, der stjæler, føles det sådan, mesterskabet, og så ned mod sydsiden, så gør det ondt, og det sidder længe i en. Så den rammer spot on. Og nu kan du godt, at vi sidder her sammen og laver optakt, men lad det være sagt med det samme. Det er jo ikke fordi, at vi er blevet BFFs af den grund. Men jeg håber, vi kan få strikket en fed optakt sammen alligevel. Men for lige sådan at understrege, at vi altså er rivaler. Jeres all-time hadespiller fra Brøndby? Jamen altså, vi ringede jo sammen i går og forberedte os lidt. Og, en lang liste, eller? Listen, hvis vi lige kan holde et break, så vil jeg ud og hente listen herude. Vi var jo omkring nogle forskellige spillere. Vi var omkring... Det logiske, det var jo at holde lidt omkring Mike Jensen. Der var jo en episode herinde, som nok er printet for evigt, omkring Jesper Christiansen og Mike Jensen. Det var en af dem. Så kunne vi måske alle sammen enes lidt om Thomas Rytter på en eller anden led, forestiller jeg mig. Men vi valgte simpelthen at gå med, hvad er han? Er han kvindetræner i dag? Men vi valgte at gå med Per Nielsen. Og det gjorde vi jo lidt, fordi han sådan var for os indbegrebet af alt det, vi ikke kan fordrage ved Brøndby. Loyal klubmand og mange af de værdier, som vi ikke køber ind på ude hos jer, dem stod han på mange måder for. Dygtig spiller, men mega irriterende. Og så i virkeligheden også, tror jeg, har været der i den lange periode, hvor Brøndby var dominerende, i hvert fald 90'erne, så var han der så også i starten af 0'erne, hvor det ligesom blev lidt mere tvikampagtigt, som jeg sagde før. Men han har også været der i en lang, lang periode, hvor Brøndby var dominerende. Det tror jeg også sætter sig ret meget, fordi jeg kender ham jo ikke som menneske eller noget, men meget det, han, den type, han var, var bare det, som man som modstanderfan virkelig ikke brød sig om. Og så kunne han indimellem, som jeg husker det også, virkelig lave det, som man kan kalde sådan et svanestød inde i feltet, og prøve at få nogle straffespark og sådan noget. Og det er sådan noget, der ekstra irriterer en modstander. Og det er perfekt, fordi det er min all-time yndlingsspiller. Okay. Altså det er det virkelig. Ja. Så er vi jo spændt på, hvad I kommer med. Og jeg vil sige, jeg har også opkaldt min kone, hun vil jo gerne have en kat. Og jeg havde kravet det mig, at jeg skulle kalde den. Altså, det var mig, der skulle stå for navnet. Så den hedder Per. Okay. Så det siger det hele. Det, Men vi var faktisk ikke en ret lang liste igennem. Vi kom rimelig hurtigt frem til svaret. Kan I gætte det? Altså, jeg tænker, at jeg er ikke et sekund i tvivl om, hvem I har. Jeg tror, der var noget med et øre ned til sydsiden. Og en af mine egne all-time favorite FCK'ere, Mathias Sanka. Jeg er ikke i tvivl om, at det er ham, I har. Han har en liste for sig selv. VIP-listen. Det. Ja. Og det er jo det samme. Han står for alt det. Altså, han er jo på mange måder sådan, symbolet på en FC København-spiller. Og jeg tror, at de fleste Brøndby-fans har det svært med ham. Jeg var jo indbegrebet af det, I tidligere dyrkede. Jeg synes ikke, jeg hørte det så meget mere, men den her positive arrogance. Og hvad der så også er gennemgående for spillere, man hader, så er det jo også, at det er virkelig dygtige spillere. Det må man jo trods alt anerkende. Men han har også haft fingrene i munden på Pukki og andre små svinestreger. Og han virkede jo så også, som om han dyrkede det her rivalisering. Klar. Og der var også en kamp herinde, hvor der blev i hvert fald spillet lidt op til en Brøndby-tribune. Så han indeholder jo alle elementerne af de her... interne vilde opgør. Må jeg spille lidt med et lidt sjovt navn her? Ja. Mm. Yes.
Kamil Wilczek. Hvordan står han i de to lejre her? Altså for mig står han jo lidt mere som, altså i FC København vil sige, som en parentes. Ja. En lidt unødvendig parentes, ja. Når man kigger tilbage på det. Og jeg synes i virkeligheden, nu er det selvfølgelig let at kigge på det retrospektivt, men jeg synes, det var et underligt valg at vælge at tage til Danmark og til FC København. Og en eller anden form for disrespekt. Ikke bare over for Brøndby, men i virkeligheden også over for den rivalisering, der er. Og nu er det ikke, fordi der ikke må være skifte på nogen som helst måder. Men lige det skifte gav bare så lidt mening på alle tænkelige måder. Så igen, det er selvfølgelig let at kigge på det retrospektivt, når han heller ikke var nogen særlig stor sportslig succes. Men han, det var en mærkelig parentes, når jeg kigger tilbage på det. Jeg har lige læst en artikel på Campo, hvor han udtaler, at han måske godt kunne finde på at komme tilbage på Brøndby Stadion som tilskuer en dag. Mm. Er han ikke? Altså, han har stadig ikke forstået. Nej, vi anbefaler skænk og blå brænd. Nå, vi skal ikke tale mere om ham. Nu skal vi, have gang i optakten til mandagens kamp. Og vi sidder jo her alle sammen på baggrund af et nederlag i går. Og lad os starte med jer. I spillede kl. 16 kampen i går i Silkeborg og taber 3-1. Altså, var det retvisende, eller hvad er status ligesom for FCK op til den her derbykamp? Først og fremmest var vi jo nødt til at tabe i går, for ellers var vi ikke sikre på, at I havde haft lyst til at møde op herinde. Men når det så er sagt, så kan man sige, at vi taber 3-1. Den første time spiller vi faktisk rigtig fint og gør det godt. Men så sker der jo det for første gang i den her halvsæson, så kommer vi bagud. Og det modsvar, vi havde, da vi kom bagud, det var til gengæld ikke særlig godt. For inden da, der var det måske på det, jeg kalder grundspillet, vores bedste kamp på grundspillet i foråret. Men da vi kommer bagud, så er det som om, at vi stresser, og vi finder ikke de fornuftige løsninger. Vores indskiftninger lykkes ikke, og der må man bare sige, at der bliver vi så tørret af deres forrygende offensiv. I har jo selv lige været derovre. Vi var kun 10 mand. Hvad siger du? Vi var kun 10 mand. Ja, vi valgte at blive med 11 på banen, men det udstillede meget godt nogle af de mangler, vi har i øjeblikket. Vi har en normalt, på nær i går, en bundsolid defensiv og en rigtig, rigtig stærk fundament i holdet. Men vi mangler, ligesom I gør, noget på den sidste tredjedel. Og der er, hvad er vi oppe på, at der er 8 af de offensive, der måske ikke helt rammer topniveauet lige nu, og det er det, vi struggler med, ja. og har svært ved at komme tilbage på, når vi så er kommet bagud. De offensive spillere, jeg skal bare, der er ingen tvivl om, der er en række af dem, der har et dyk i niveau. Bjæl har et dyk i forhold til efteråret, hvor han var efterårsprofil fra Tipsbladet. Vuni er også dykket lidt, naturligt nok, når man er 16 år. Og så er der et andet perspektiv, og det er det, der har været FC Københavns styrker, som vel stadigvæk er det, den her meget brede trup og utrolig mange spillere, du kan skifte ind og ændre kampen. Det i virkeligheden kan også have en slagside, forstået på den måde, at det er svært lige at se, hvad er det for nogle 11 starter, der skal være. Det synes jeg lidt, man så i går også. Det er meget jævnt, og der er ikke nogen, der ligesom har grebet chancen på de forreste positioner. Når du så samtidig har et dyk med Bjæl og Rooney som eksempler, Så er der en offensiv, som ikke kører helt velsmurt, vil jeg sige. Og det har, som du også siger, Kasper, selvfølgelig har man kunne vinde en hel masse kampe, og det har været rigtig godt, at FCK har performet super godt. Men det er så første gang, man kommer bagud i går, og der synes jeg, vi struggler lidt med det. Men altså, bliver lidt for tungsindig? Altså, I har haft et langt run med, er det ikke de første mål, nærmest, I lukker ind i Superligaen? Jo, det er det første mål. Ja, okay. I 2022. Var det et bump på vejen, eller hvad? Men det er jo håb på, det gør. Men jeg tror, vi gør meget ud af i vores podcast ikke at kigge så sort-hvidt, så at når vi vinder, så er det skide godt det hele. Når vi taber, så er det enormt dårligt. Vi kigger på præstationerne, og der har vi leveret nogle fantastiske præstationer rent defensivt hele året i Superligaen. Og det er så det. Det har ikke fungeret helt offensivt, men i går lukker vi så både 3 mål ind på nogle lidt dumme fejl,
Samtidig med, at vi slider med at skabe de... Vi har 2-3 chancer i går i kampen, og jeg ved godt, at det er nærmest 3 gange så mange, som vi havde sidst, vi mødte Silkeborg. Mm. Men vi slider med at få lavet målene. Målene skal komme fra nogle af dem, der ikke normalt scorer. Det er Lerager, der scorer herinde bag Iers mod Midtjylland. Det er nogle af andre spillere, end dem, vi havde forventet, der skulle score. Og de nyindkøb, vi har lavet her i vinter, der må man sige, at Vavro har i højeste grad grebet chancen, men de offensive profiler, vi har købt, har simpelthen ikke fået sat sig. Og hvis du på et tidspunkt spørger til en startelver, så bliver vi nødt til at rejse os og gå, for vi aner ikke, hvem der lige nu er i spil til på mandag. Vi ved jo heller ikke, om Pep Biel er i spil til på mandag. Hvis vi nu kigger på de defensive positioner, og nu ved jeg godt, at vi snakker om offensive problemer, men vi kan i hvert fald snakke med om, hvad det betyder, når vi har for eksempel mistet Jung. Mm. Hvad det betyder, Nikolaj Bøjlesen, og måske også Victor Christiansen, der ikke må jo spille med Dixon fra Gambel, som er højrebenet. Det er lidt specielt egentlig, fordi kunne sige, normalt kan man godt følge noget af rationalet i, hvorfor spillere bliver skiftet ud osv., og køber egentlig lidt ind på, okay, det er det og det, og det er så et valg. Men lige præcis med Bøjlesen, at han er ude mod Silkeborg, det er faktisk det er ret uforstående overfor. Lige præcis fordi man har artikuleret hen over landsholdspausen her, at man gerne vil, selvom man har vundet de her mange kampe, vil man gerne sidde tungere på kampene, have mere possession og dominere kampene mere. Og en af de væsentligste forudsætninger for det, det er Bøjlesen i min verden, han spiller, fordi han er så stærk på bolden. Sammen med Falk er han meget, meget stærk på bolden. Og derfor virker det lidt specielt, at han faktisk er ude, og du spiller med både Rotolava og Vavro. Og det er jo ikke bare... Jeg havde nok lidt troet, at det er bare på grund af banen, at han ikke spillede mod Midtjylland, og at det ville blive en meget fysisk kamp. Men når det så også er tilfældet mod Silkeborg, så er det jo reelt, at han ikke er med i starten. Det er ret overraskende, må jeg sige. Hvis vi lige skal vende fokus lidt mod Brøndby, Jonathan, så spiller Brøndby vel paradoksalt nok de bedste 90 minutter i 2022, men taber mod OB. Det gjorde vi, og det var også sådan, jeg havde spået det efter 20 minutter. Vi lige pludselig var vi gode offensivt, og så ved man godt, så kommer der et eller andet ud af den blå luft, som det har gjort i hele den her forsæson, hvor at modstanderen bliver farlig, og så, nu var det så straffe den her omgang, men det fungerer bare ikke rigtigt. Vi bliver presset af os selv, og vi scorer ikke på de chancer, vi får, og som I siger, I har rigtig mange muligheder på den sidste tredjedel med at skifte forskellige spillere ind. Vores, de alle sammen har ikke rigtig ramt niveau, og vi har ikke ufattelig mange muligheder for bare at skifte, hvad kan man sige, den næste ind, som måske kan præstere, fordi at, skal være ærlig, så Pavlovic er ikke i form, Greve virker heller ikke til at være det. Så det vi startede med i går, det er jo PT vores 3 stærkeste angriber, og så må vi jo se, om det kunne lykkes, og det så rigtig, rigtig, rigtig spændende ud, især i første halvleg. Vi går til halvleg bagud 1-0, men, eller til pause, ja, undskyld. Vi går til pause bagud 1-0, men vi har jo spillet den klart bedste halvleg i foråret, hvilket er paradoksalt nok, for hvordan det går lige nu. Altså man kan sige, at vi har reduceret vores problem fra at være problemet på den sidste tredjedel til den sidste femtedel. For der manglede stadig den der skarphed. Det jeg ser som vores største udfordring nu, det er timingen i løbene inde i felterne. For der er nogle bolde, hvor vi kommer godt ned omkring, men det er ligesom, at der bliver stadig kigget for meget op. Der ligger ikke de her instinktive løb, hvor man ved, hvor en spiller kommer. Det er der kun én medicin for, det er at blive ved. Men hvorfor i øjeblikket, når det ikke fungerer for jer rent offensivt med Hedlund og Divkovic, Bjørk osv., sådan en ungdomsspiller som Kvistgården, hvorfor er de så ikke vælger at gå den vej, når det alligevel ikke fungerer for de etablerede? Det er sådan bare set udefra. Det gjorde de så også i går. Ja, men ellers altså, tænker jeg, fordi at det er en ting. Ind i går. Ja. Og han har banket på til det længe, og helt fortjent får han sin første startplads i går i Superligaen. Og jeg synes også, at han griber chancen. Altså havde han sparket en af de chancer, han får i første halvleg. Han får 2 muligheder. Den ene, hvor han ikke får afsluttet, eller den bliver blokeret, tror jeg, efter et i øvrigt fremragende angreb. Og den anden, hvor der er et indlæg fra Brugs, han ikke når frem til. Men havde han sparket en af dem ind, så havde han sagt, at han havde spillet en fremragende kamp.
Han er virkelig god i presspillet, og han har noget af det, som jeg lidt har efterlyst på det her Brøndby-hold de sidste par kampe. Han har det der, altså man kan se, han vil det. Altså han vil dø for det. Ikke? Det betyder noget for ham. Ikke at det ikke gør det for de andre, men han kommer ind med den der ungdomlige gå på mod, og han har ikke så meget tab. Og jeg vil sige, som han spillede i går, så ville det også overraske mig meget, hvis han ikke starter ind på mandag. Han spillede også med en vis mod i går, og altså han turer og smider den bag støttebenet. Alle de her små, altså han, det virker også som om, han er den, der fungerer bedst i vores link-up-spil. Altså med at kombinere på kanten af feltet osv. Der er Hedlund ikke i form, og virker som om, at han bliver skubbet for langt væk, når han endelig får den. Altså enten trækker, vi har Divkovic og Hedlund, som trækker meget væk fra der, hvor de egentlig skal være. Og når de så får bolden, så vender de op i banen, hvor at det gik meget hurtigere med Kvistgaard inden omkring midten derinde. Så det så rigtig spændende ud. Og igen, han er ikke bange for at fejle. Og det virker som om, at de andre, de har lidt en, de spiller med en bremse, fordi at de har fejlet for meget det her i starten, og de ikke har selvtilliden til at spille, som de gør. Og der er Kvistgaard, han er fuld af selvtillid. Altså han flyver jo frem og tilbage, og Det er en fornøjelse at se, og det er en af vores egne, så det er perfekt. Har de så været for længe om at kaste ham i spil? Ja. Det synes jeg. Altså, jeg siden han scorede og blev matchvinder over i Silkeborg, vi har jo strugglet hele 2022 med at score mål. Så da han får den succesoplevelse over i Silkeborg, og i øvrigt på bagkant af et par gode indhop, der kunne jeg simpelthen ikke se, hvorfor han ikke skulle starte, inden det var så i hjemmekampen mod AGF, vi spiller efterfølgende. Så scorer Divkovic så i den kamp. Og det rokerer lidt ved det, men jeg synes jo, han skulle have haft chancen i den kamp. Så har vi så spillet lidt forskellige systemer, og gør det også i går, skifter til et helt andet system i går. Så Brøndby leder, og Niels Frederiksen leder virkelig meget efter noget, der klikker, og har ikke fundet det endnu. Det var noget, der var noget, der lignede noget af det rigtige i går. På de offensive positioner. Jeg synes, Kvistgaard er en af nøglerne til at måske forløse den her Brøndby offensiv, men det synes jeg også, Hedlund er. Og det vil jeg holde fast i, selvom han er meget udskældt lige pt, men på trods af det, så synes jeg stadigvæk, at hvis Brøndbys offensiv skal forløse, så skal vi have forløst Simon Hedlund. Men han skal bare spille i forreste kæde. Det nytter ikke noget, vi trækker ham for langt tilbage, synes jeg. Men Kvistgaards indhop mod Sønderjyske, det synes jeg også, altså der kommer han også ind, og vi har spillet en rigtig, rigtig dårlig kamp, selvom vi fører, og de har et rødt kort. Men han kommer ind med noget helt nyt, og er tæt på, på 20 minutter, eller jeg tror 25 minutter måske, at blive kampens spiller, bare på det indhop, fordi at alt andet havde været så middelmådigt, og han kommer bare ind og ændrer kampen fuldstændig med den energi, han kom ind med. Så ja, vi skal spille ham, og han skulle have været inde noget tidligere. Der er nogen, der kan være bagklub i Twitterland, som har kaldt på det her længe. Men man kan sige, vi har vel egentlig lidt af det samme herinde, at en Håkan Haraldsson, der kommer ind, og i hvert fald er på mange måder er man of the match, spiller herinde i går. Vi har haft Rooney, som har haft nogle gode kampe tidligere på sæsonen. Vi har haft Børing, der var klart opadgående. Så for os har det faktisk også været noget med, at nogle af de der med lidt ungdomligt gå på mod, dybest set har grebet chancen og har virket mere klar i forhold, altså sådan rent op i kasketten, i forhold til vores nyindkøb i hvert fald. Helt, man kan sige, at det, der har været lidt specielt ved både foråret her, og det var lidt anderledes i efteråret, fordi der var mange af de her unge spillere, fik jo chancen også, fordi der ikke var så mange andre. Men det har jo i virkeligheden været, indtil for ganske nylig, været Rooney, Børing, der har holdt nyindkøbende ude af holdet. Mukairo, Babacar spiller så lidt længere frem. Men i virkeligheden har det været, historien om FC København har været, at de her akademispillere i virkeligheden har kunne bidrage ret meget og har holdt nogle af de her nyindkøb ud i en blanding af, at nyindkøbene ikke helt har stået til, og at de her akademispillere har spillet rigtig godt og holdt et stadig højt niveau. Så det er egentlig også lidt specielt. Lidt tilbage til det, jeg sagde også med bredden, at det er utroligt lige i FC Københavns offensiv, og man vælger den ene eller den anden. Der er ikke nogen, der ligesom har gået ind og sat sig på de forreste positioner. Og det er både en styrke, men det har også en slagside, at det er svært i forhold til relationer osv., at bygge noget stærkere op over tid. Ja, vi har ingen gule breaking-bjælker i det her optagsprogram, men jeg vil alligevel gerne lige køre en ind fra højre, fordi der er lige kommet på de sociale medier
fra sektion 12, der bliver kørt stemningsboykot i de første 30 minutter af derbyet. Og det taler jo ret godt ind i grunden til, at vi sidder her. Hvad tænker I om det, Kasper og Mikkel? Ja, det er jo lidt en presbold, fordi den er virkelig kommet ind for højre. Altså baggrunden for at gøre de ting er jo egentlig på nogen måder det samme som at vi sidder her, at vi synes at det er skidt, at det er de løsninger der bliver fundet, at det bare bliver at folk skal blive væk. Når det så er sagt, så må jeg bare sige også, at wow, vi har også bare brug for opbakning for at vinde den her kamp. Så det er jo sådan lidt et paradoks på mange måder. Den ene side kan jeg faktisk godt forstå, at man går lidt i opposition mod nogle af de ting. Og den anden side siger så også, at hvor spillerne de kommer til at mangle opbakningen de første 30 minutter. Det er en sjældent set solidaritet på tværs af klubberne, kan man næsten også sige her. Ikke? For det er en form for statement af, at man gerne vil være begge steder. Man både vil være i parken selvfølgelig, man gerne have Brøndby-fans, og man vil gerne selv være på Brøndby-stadion. Ikke? Så ja, det kan jo have en impact også på den stemning, man gerne ønsker at bringe på mandag. Så det er da en stor ting. Hvad tænker I modsat, eller er det ikke et ret stærkt statement? Alle er respekt for det. Det har jeg meget, meget, meget stor respekt for, fordi at I ligger til at vinde et mesterskab for første gang i 3 år. Det er jo helt vildt. Det er jo vildt for jer. Som I selv påpeger, så er det jo vigtigt med den her sejr nu. Måske særligt, fordi I netop har sat nogle point til, I måske ikke havde forventet at skulle sætte til. Så synes jeg, det er et ret flot, men også et vigtigt statement i forhold til, at det måske ikke er den rigtige løsning at bede folk om at blive væk. Ja, vi kan lige tage den til sidst igen, det her med, hvis vi lige samler op på til sidst i udsendelsen, hvorfor det er, vi sidder her i dag, og hvordan vi ligesom skal komme videre herfra. Fordi man kan jo godt frygte, at politiet synes, det kommer til at gå rigtig godt på mandag. sjovt nok. Så det kunne også være fint lige til sidst at få snakket sådan lidt fremtid for derbyerne her. Men nu skal vi lige tilbage på banen. Kasper, hvordan altså, forestiller du dig, at mandagens kamp kommer til at udfolde sig sådan rent sportsligt? Hvordan vil I gribe den an? Jamen, det er jo igen, det vilde plejer at være et nemt spørgsmål, du stiller der. Men det er det ikke helt, fordi jeg ved ikke, om den kamp i går, hvilke spor den har sat. Ja, den kan rocke lidt. Ja, den kan rocke lidt ved nogle af de ting. Ja. Men jeg var selv ude at tale med Jes Torp for en uges tid siden, hvor han... Nu er der også boykot af mikrofonerne. Fedt. Hvad hedder det? Hvor han selv fortæller, at holdet lige i øjeblikket føler sig bedst komfortable med at have rykket kæderne en lille smule længere tilbage. Og jeg vil tro, at det også var et udgangspunkt, at vi ikke nødvendigvis kommer bravende ud til denne her kamp. Også fordi, at underlaget hernede er, som det er. Så jeg kunne faktisk godt forestille mig, at for begge hold side, det kunne blive lidt afventende i starten. Men jeg vil forvente stadigvæk, at FC København vil prøve at sætte sig på kampen og dominere. Ja. Og det skal også ligesom være ambitionen, når man er på hjemmebane af nummer et, og står en rigtig gunstig position i forhold til at spille sig tæt på et dansk mesterskab. Så jeg vil forvente, at man forsøgte at holde bolden langs jorden, selvom det er en svær bane. Lidt tilbage til det, jeg snakkede om før med Bøjlesen versus Vavro og Rotolava. Man bragte Falk maks mulige spil, så han kan ligge og fordele boldene. Men at man forsøger at holde bolden langs jorden og sætter sig på spillet, og derigennem skaber chancer. Det tror jeg vil være udgangspunktet. Og så er der så nogle ting med banen og så videre, der kan gøre, at man går lidt på kompromis på en række områder. Men jeg har en forventning om, at FC København vil forsøge at sætte sig på kampen. Hvor stor en faktor bliver banen? Fordi jeg kan huske nogle derbyer på Brøndby Stadion for en 5-7 år siden, hvor der blev smidt nogle lavasten og sand og støv, og jeg ved ikke, hvad fanden de trullede frem ud for at bare gøre den en lille bit smule til at spille på. Hvor det var simpelthen nogle af de dårligste derbykampe, jeg kan minde sig at have set, og det var, den ene blev vist 1-0 til Brøndby, og 0-0 og 0-0, og det var virkelig bare, Brøndby spillede de der kampe for at smadre dem, også fordi man lå lidt anderledes i tabellen, men altså, hvilken faktor kommer det til at være på mandag? Kæmpe faktor. Ja, det er godt. Jeg er med på, at banen tit har været udskældt og sådan nogle ting, men den plæne, vi så mod Midtjylland, er i hvert fald noget af det vildeste, jeg har set.
i forhold til, hvordan den så ud. Så man kan sige, at banen kommer til at blive en faktor. Vi kommer ikke til at kunne se kønt poleret fodbold. Det er fuldstændig utopisk. Jeg ved ikke, om vi kan have en lille fordel af, at vi spillede derinde i søndags, og derved har prøvet en lille smule. Men den der, den er slet ikke til at spille fodbold på. Så det bliver meget også, ingen tvivl om, at det også bliver en fysisk kamp med masser af dueller, fordi det lægger banen op til. Det gør det sværere at være modig, og det er noget af det, at vi kan håbe på, at FC København forsøger at være modig på bolden, men det gør det sværere at være modig, og det gør det sværere at spille den langs jorden. Og derfor kan jeg godt frygte, at som Kasper siger her, at det bliver meget på dueller. Lidt aller man så FC København FC Midtjylland, som blev et enormt duelpræget. En lille sjov ting, som jeg lagde mærke til i den kamp, det er, at mange af spillerne har svært ved at komme dybt under bolden. Mm. Altså hvis du skal slå en diagonal med masser af luft under, så er det svært ved at komme dybt under bolden. Så det kan, der kan godt komme meget farlige tværpasninger ind imellem, hvis du ikke får den luft under, du gerne vil have. Så det kan spille en rolle. Aske, er det good news eller bad news for Brøndby, hvis det bliver en meget duelpræget kamp? Vi mangler jo Radosevic. Altså jeg vil sige, nu har jeg selv advokeret for, at jeg godt kunne se... Prøv at se Brøndby spille uden Radosevic, fordi jeg synes, han har været en del af problemet i vores opspil. Men mod FCK er han altid svær at undvære. Det har vi jo kun set i de sidste par kampe, hvor vi har tabt alle dem, hvor han ikke har været med. Men hvis det bærer præg af, at den sidste tredjedel for jer handler om at få indlæg til duel, så mener vi har en god fordel der. Der har Max jo i hvert fald historisk vist sig at kunne clear det, han skal clear. Da Rooney var bedst, var det nok også med et andet underlag. Jeg vil sige, nu har banen jo nok ikke været god i et stykke tid, men det her det virker så også ekstremt, det jeg kunne se fra de sidste kampe. Så ja, det er nok en fordel, hvis det mere handler om duellerne, end det kommer til at handle om spillet i små rum. Fordi der har vi jo i hvert fald kunnet se i Silkeborg, at der kan man altså blive rundbarberet, hvis der er et hold, der virkelig kender hinanden godt og er gode til at skabe de her små overtal rundt omkring. Men Jonathan, det var jo faktisk noget af det, som Brøndby lykkedes ret godt med mod AaB. Det hurtige spil, de små kombinationer og skabe de her overtal indcentralt og ude på siderne. Ser du egentlig Brøndby holde fast i en firebakkæde, som man spillede mod AaB? Eller nu kommer Hekheim jo tilbage. Så hvad tror du, trænerteamet gør? Jeg tror desværre, at vi går tilbage i en trebakkæde. Jeg håber meget, at vi holder fast i det, vi gjorde den anden dag, for det, der skete op foran, var noget andet og noget nyt, og det virkede som om, at vores offensive spillere havde brug for flere muligheder, flere opspilstationer hele tiden, og de kunne flexe lidt mere imellem positionerne, end de kan, når de kun er to op foran på den måde, som de var i går. Var de meget på linje, de tre op foran Hedlund, skubbet meget op imellem. Jeg synes i hvert fald, en af de ting, som jeg lagde mærke til i går, vi har tidligere talt om, at Brøndby den her 3-4-3-formation har været for langt fra splittet i to. Ja. Altså, og der har simpelthen været kæmpe mellemrum inde på midtbanen, hvor man har kunnet spille og det fik man ligesom lukket med en ekstra mand i går. Ja, og nu nævnte de Falk. Altså, hvis Falk får alt det rum, som han vil gøre i den, eller i den opstilling, så vil det være en... Altså, det vil koste os. Ja, det vil det. Jeg er også lidt bange for, at nu siger I meget duelspil. Altså, vi har Hedlund, Djukovic og Kvistgaard, og så har I Vabro og Kocholava, som er nogle store drenge, og vores, de er ikke bare højere end mig, tror jeg. Nu ved jeg ikke, hvor høj Djukovic er, faktisk. Men det er ikke lange, høje bolde, vi skal spille på. Jo, skal det være ned bag ved os at tage løbduellerne, men igen, I står kompakt, og I står ret godt dernede bagi. Så det er... jeg kunne godt tænke mig, at vi kommer ud og spille med dem, og så må vi se, om banen den kan tillade det. Men nu siger jeg imod, så må vi have mod til det, og så må vi være rigtig gode til det, hvis vi skal udfordre det. Det er i hvert fald dem, der har haft held med at udfordre FC København maks muligt. Det er dem, der har mod til at spille. Og det er dem, der har mod til at spille sig ud af det første pres. Hvis man ikke kan det mod FC København herinde, så får man problemer. Så det er i hvert fald dem, de hold, FC København har haft størst problemer med, specielt Silkeborg, det er de hold, der kan spille sig ud af det første pres. Så er det godt, vi har Slimane. Altså, jeg kunne måske godt se, at vi gik over i en trebakkæde, fordi forskellen var, at den trebakkæde, vi prøvede i Silkeborg, hvor vi nærmest kørte en fembakkæde, den lykkedes vi ret godt med. Den stod
på linje med de fem, men meget højt, og efterlod ikke rigtig det rum, som, som Silkeborg har været gode til i, i mellemrummene. Og jeg kunne godt se, at det kunne være en løsning, fordi det er trods alt kun den ene kamp mod OB, hvor vi har haft succes med det. Mm. Og det var måske også en kamp, hvor Niels Frederiksen forventede, at vi ville have væsentligt mere boldbesiddelse, og det var de offensive mere end de defensive problemer, der skulle løses. Ja. Mod FCK, så vil jeg tro, at det er, der er fokus på, at det er den defensive, der skal løses, for at vi kan få en sejr. Hvor mod OB var det den, de offensive. Nu viser sig, at vi alligevel tabte på en lidt defensiv fejl. Altså situationen op til, til straffet. Men ellers så var det jo den offensiv, der var der ligesom det, der skulle have løst det. Det tvivler på, bliver tilfældet mod FCK. Der, der er det vores defensiv, der bliver nøglen til, at vi løser det. Og vi, vi ved jo ikke lige nu, vi sidder her, det er fredag, vi ved jo lige nu ikke, om, om Pep Biel spiller. Der var jo den her situation i går, hvor Pep Biel vælger at sparke til hjørnefladet, og når man sparker i Superligaen til genstande, så, så plejer det jo... Ikke sparke, at, ikke hoppe. At have en, men jeg har lige givet disciplinerudvalget et lille kald, og bare bedt dem om at blive til deres påskefrokost, fordi at, så satser vi på, at, at de ikke lige får set billederne igennem før på tirsdag i givet fald. Men ellers stiller det også i en helt ny situation. Ja, det er fordi så ved vi i hvert fald med sikkerhed, at det bliver en af de... af de store, store der sandsynligvis skal spille foran, om det så bliver Babacar, det tror jeg personligt, det gør, fordi han havde et godt indhop i går, og Nicolai Jørgensen var slet ikke i truppen. På den anden side set, så har vi også set i de sidste kampe, at Thorup har været så pragmatisk, at der, hvor han lige synes, der er en åbning af en eller anden art, jamen, så kan man godt have spillet på U19 om søndagen, og så næste uge starte inden. Så der er ikke rigtig, vi kan ikke rigtig sige os fast på noget, men umiddelbart vil Babacar være mit bud, lige nu er her på den, der så vil starte op foran. Og det mener jeg jo desværre, lige i forhold til det, kan det godt være lidt guf for jeres midterforsvar og så videre. Så jeg vil hellere have, at vi skal imod jeres midterforsvar ned og spille lidt omkring deres fødder. Så synes jeg ikke, at de er lige så dygtige, som de er, når boldene kommer op, og det bliver fysiske dueller. Så det er et meget åbent spørgsmål, tænker jeg. Det er rigtig åbent. Det er faktisk mere åbent, end det har været i andre kampe, hvem der skal spille for FC København mod Brøndby, vil jeg sige. Ja. Særligt også, fordi man så taber i går, men også fordi, at der er performance, der er nogen, der har et dyk, så er det faktisk relativt åbent, vil jeg sige. Ja. Men hvem bliver nøglespillerne for FC København, hvis de skal vinde? Rasmus Falk, vil jeg helt klart tro, bliver en nøglespiller. Altså, der er jo nogen, der faktisk har lykkes med at lukke ham ret godt ned, men også i Midtjylland-kampen. Det er jo simpelthen hovedfokus fra Bo Henriksen og Midtjylland-analyseteamet at få lukket ham mest muligt ned. Så det vil jeg også tro, Brøndby kiggede meget på, hvordan lukker vi Falk bedst muligt ned. Og det stikker ham selvfølgelig lidt, men han er en nøglespiller, at man kunne bruge ham som den her sådan Pirlo-agtig, der kan få den fra midterforsvaret, og kan føre den op af der. Det er en... Men der afhænger det jo også af, hvilke to midterforsvar vi stiller med, fordi, og det er jo derfor, vi bliver ved med at sidde og tale om, at det skal være Bøjle, fordi at det frigør noget til Rasmus Falk, der gør, at når vi har Bøjle, der kan drive den frem fra den bagerste kæde, så er det lidt sværere for modstanderen at lukke Falk ned. Vi så op i Aalborg i den første halve time, at der fik de bare lukket Falk fuldstændig ned. Og det gjorde bare, at vi havde svære ved at sætte spillet. Og når det så er, at vi har det her underlag, så kan man forfalde til det der med at spille i længderækningen. Og, og der tror jeg bare, at vi bliver spist af Brøndbys midterforsvar. Så der er sindssygt mange taktiske nuancer i den her kamp, der er værd at hive fat i. Ja. Falk, vil jeg også sige. Men Falk, ja. Ja. Og så er der spillere som både Lerager og Stage, som har det her med, specielt når vi har spillet med en falsk nier, at de tager nogle meget, meget dybe løb. Og der kan de tro begge to. De er målfarlige begge to, både Lerager og Stage. Altså Stage der, plejer at gøre ondt på Brøndby. Ja, han har virkelig det der sådan... Altså han er jo meget over hele banen, men han kan godt gøre ondt, når han kommer i de der dybe løb, også fordi han er fysisk stærk samtidig. Så han ligesom kan udgøre det for den stærke nier. Så har du ham, der kan lave de der otterløb. Så de kan også godt blive vigtige. Jeg skal lige sige, at Jens Dage var ude med en skade i går, men mit personlige forventning er, at han bliver klar til sådan en kamp herinde, men det ved vi jo ret, det ser ikke her fredag. Men spiller Brøndby med en trebackkæde, så vil jeg sige, hvis Biel er klar, så har I jo vist før, at en falsk nier mod Brøndby, det skaber altid usikkerhed for vores bagkæde. Hvis vi spiller med to, så bliver det lidt noget andet. Mm. Men det der med, at hvis I kan få Biel derop og nu har jeg mig ikke med Jonas Vind-rollen, det der med, at han trækker meget ned. Der er noget, der ikke er afstemt i Brøndbys forsvar, når vi møder den her falsk nier nogle gange, som gør, at
I konsekvent får skabt nogle overtal inde i midten, mm. som er faldt. Altså der kan Falk komme frem i det rum, og så får han lige pludselig 10 meter, og så kan han skabe spillet derfra, og det er gift for os. Så derfor så, hvis I spiller med en falsk 9, så håber jeg virkelig, at vi spiller med en 4-bak-kæde, fordi det er nemmere at få det afstemt for os, end det er, når I spiller med. Men for mig at se, hvis vi skal spille med en falsk 9, så kræver det i hvert fald, at både Stage og Lea er med. Ja. For ellers får vi simpelthen ikke puttet nok ind i feltet, ja. Og så bliver vi lidt... Så bliver det for tyndt. Lidt for tamt, ja, mm. præcis. Aske, hvis du så skal se på, hvem bliver nøglespiller for Brøndby, hvem vil du så pege på mandag? Det er lidt pessimistiske tunge svar, det bliver jo Maxø, fordi at vi regner med, at der bliver mange dueller. Og oveni er han en leder, der i den grad kan hive andre op. Offensivt, så vil jeg sige, at det bliver Slimane. Jeg synes Slimane, på trods af et lidt tungt forår, så synes jeg, han har været en af de få lyspunkter. Jeg ved, han er en, der i hvert fald også i Brøndby-kredset sådan splitter lidt i forhold til hans indsats, men det er måske også fordi, den måde, han spiller på, så er det nemt at se, hvis han laver nogle fejl, altså hvis der er en dribling, der ikke lykkes osv. Mm. Men han tager på en eller anden måde også noget lederskab. Han tager lederskab for spillet, og det skal være ham, det skal komme fra, når vi skal op i den sidste fase. Så det er de to nøglespillere i hver sin retning, jeg vil pege på. Hvem ser I som Brøndbys svageste led? Altså, hvis I var jeres to op, hvem vil I så ligesom sige, her er der noget? Jeg tror, det er jo det oplagte svar noget omkring, altså offensiven ikke er vildt stærk. Det er jo også noget af det, I snakker om her. Ikke? Men hvis jeg kigger, og det er selvfølgelig lidt en klichéagtigt at sige det, men hvis jeg kigger sådan på Brøndby og kigger over, hvad er egentlig sådan mest, hvad er deres største styrke? Og det er sådan lidt at gå uden for de 11 med sin Niels Frederiksen. Altså det her med, er det ikke lige præcis det her, Niels Frederiksen kan? At komme ind, være underdog, spille på sådan en bane her, sætte holdet rigtigt op taktisk til at kunne kapere det. Og det synes jeg virkelig er, jeg synes jo, han er en fantastisk dygtig træner. Og jeg tror i virkeligheden, det er noget af det her, han vil være rigtig god til. Det er at kunne sætte holdet rigtigt op taktisk til at kunne stikke FC København mest muligt. Særligt også med banen in mente. Så når jeg tænker sådan lige kigger helt, så er det egentlig Niels Frederiksen og hans evner. Jeg tænker, okay, hvad finder han på her? Det er fuldstændig enig i. Som sådan frygter jeg ikke det Brøndby-hold, I kommer med, men jeg kan godt frygte lige præcis, at gameplanen og måden at få sat det hele op på og så videre, fordi jeg mener også, at Niels Frederiksen er jeres stjerne. Så det er egentlig også dybest set det taktiske element, I kan komme med, og så er det bare det der, for nu at tage en anden kliché, med at det er ligegyldigt, hvordan det er gået 5 kampe for os og for jer. Det er bare en derbykamp, og der er ikke nogen, der ved, om den bliver 5-0 eller 0-5 eller noget som helst, fordi lige pludselig piker det for det ene hold, og nu laver vi den en gang til, og det ved vi bare ikke, og derfor så synes jeg bare, at ja, det I kan komme med, det er for mig også Niels Frederiksen, en stram taktik, og så være heldig at putte en ind op i den anden ende, hvis vi skal kigge på det med de sorte briller i hvert fald, ikke? Styrkeforholdet. Aktuel form, der er der vist ikke nogen tvivl. Det må vi bare sige. Men sådan over de senere år, altså der bliver talt meget om magtbalancen i dansk fodbold og FC Midtjylland og alle de her ting. Men hvor ser I ligesom de to hold? Fordi jeg var inde på tidligere, der var de der år, hvor vi nærmest bare gik ind til derbykampene for at undgå at tabe dem. Så kom Zorniger, så ændrede det sig. Og så har det ligesom fundet sådan et mere jævnt leje. Altså, vi vinder lidt på skift her de senere år. Hvordan oplever I magtbalancen mellem de to hold? Altså? Ja, det er jo sådan et bredt spørgsmål, for hvis vi kigger på det, så synes jeg, at FCK i forhold til Brøndby, det kan godt være, at vi er blevet mestre, men jeg synes da bare, I har steppet endnu mere op økonomisk og sagt, nu skal der lægges endnu flere penge i det sportslige setup på spillere, indkøb og så videre. Hvor Brøndby måske har valgt at træde et par skridt tilbage og prøve at finde deres hylde lige nu. Om man så er enig i den, nej, det er en længere diskussion. Så jeg synes, magtforskellen uden for banen, den har rykket sig en del til FCK's fordel, hvis man kigger på det økonomiske. Så kigger vi på banen, der synes jeg jo måske, at ikke at I har fået det ud af det materiale, I har købt, som man kunne forvente. Men det er også, I har købt mange spillere.
ny træner, jeg ved godt, han er ikke så ny længere, men der kommer nogle perioder, hvor en træner lige pludselig får det til at peak, og det er han måske på vej til nu, og så skal han jo bygge videre på det næste år. Så det er et spændende derby. Vi er nede i lidt på et peak måske, selvom vi lige har tabt. Så det er FCK foran, og det desværre tror jeg også, at de trækker lidt fra de næste par år stadig. Man kan sige, for min stol, altså selvfølgelig betød det noget, at Brøndby vandt mesterskabet sidste år. Man kan sige, det havde givet et endnu stærkere momentum. Altså, jeg skal være ærlig at sige, jeg tror, der er mange FC Københavnerne, der tænkte, de skal ikke komme i Champions League. Der havde man faktisk en rigtig god mulighed. Jeg ved godt, de havde en uheldig lodtrækning med Salzburg. Der var en rigtig god mulighed for at få rigtig mange penge, og måske virkelig accelerere den proces, I er i gang med. Det skete ikke helt. Og jeg synes ikke, det er så overraskende, at Brøndby har en lidt svær sæson. Det har man set med andre hold, som mod forventning vandt mesterskabet, så får man en sæson efter, hvor det er svært. Og det kan godt ende, ikke galt, men det kan ende dårligere, end man havde forventet i år fra Brøndby side. Jeg tror, det afgørende for Brøndby bliver næste sæson. Altså der skal man ligesom komme op i niveau og vise, at man har taget de der skridt videre. Så jeg tror, at jeres næste sæson bliver meget, meget afgørende for det her styrkeforhold. For som vi håber, at FC København vinder mesterskabet her, så håber vi jo, det er med til at starte en eller anden stime af mesterskaber, eller i hvert fald, at man kan sætte sig tilbage på tronen og være bedre. Men som du også siger, altså det her med de enkelte kampe, der kunne vi jo godt tænke os, at det blev endnu tydeligere, at vi dominerede endnu mere i kampene, og at og det ikke blev så, nu siger jeg tilfældigt, men at det stadigvæk er hårde, tætte kampe, stort set alle kampe i Superligaen, at det blev lidt tydeligere, at vi er de bedste. Ja, fordi det har været meget jævnt fordelt på det sidste. Der var en periode inden, hvor FCK var klar bedst i nærmest alle de her derbyer, så synes jeg under Zorniger, det ændrede sig. Og nu har det været sådan lidt, så vinder I, så vinder vi, så vinder I, så vinder I. Ja, men vi er jo i en periode, hvor jeg tror, at det var Christian Engel, ham kender I jo også, der siger, at vi spiller koncerten, mens vi udgiver pladen, eller også var det omvendt, det kan jeg ikke huske. Men vi er jo i gang med en kæmpe transformation af klubben. Der er stort set ikke et hjørneflag, der ikke er skiftet ude på træningsanlægget. Og det vil sige, at imens vi er i gang med den, og det ved alle eksperter, det peger alt på, det tager de der 3-4 vinduer, der skal vi stadig præstere. Lige nu ligner det, at vi har fundet den defensive nøgle til, hvordan vi gerne vil spille, men vi har stadig ikke fundet den offensive. Kan vi blive mester i en sæson som denne her, hvor vi stadig ikke piker som hold, men vi lige i øjeblikket piker pointmæssigt, så tror jeg også, at det, som Mikkel er inde på, kan være startskuddet, fordi hvad man sådan hører på vandrørene, der kom vandrørene med for første gang, så er der jo nogle ting på vej til sommer. Vi får nogle kontrakter, som vi har haft, nogle voldsomme kontrakter med blandt andet Andreas Bjelland. Den udløber til sommer. Og også. Ja, præcis. Ikke? Og det frigør jo til en 8-10 nye spillere. Men det gør i hvert fald bare, at jeg tænker, at vi er ved at lægge på. Det, som Mikkel har været inde på, det er, at vi har 30 spillere i truppen lige nu. Og de er mange af dem, i hvert fald størstedelen af dem, er på et relativt ens niveau. Vi mangler, fra det har vi i hvert fald talt om i podcasten, mangler en lille smule flødeskummet i øjeblikket. Vi mangler en spiller som Robert Skov, en Victor Fischer, der han vendte hjem. Vi mangler lige den der, der går ind, eller en Darami lige inden han bliver solgt. Vi mangler den der, der går ind og siger, jamen jeg tager den bare, den her, og så laver jeg de her to mål, og så vinder vi det her derby. Vi er lidt for jævne. Det kan godt være, at vi har mange dygtige spillere, men de er på lidt for meget på samme niveau. Og det er egentlig den sådan vores bekymring i øjeblikket i forhold til FCK. Men den transformation, vi er i gang med, er for vores del i hvert fald fantastisk, både for PC og Jes Torup, men der skal lægges mere på til sommer. Jeg skal meget, meget kort kommentar. Jeg skal være ærlig og sige, at jeg retter mig stadigvæk lidt mere mod Midtjylland. Når jeg kigger på FC København, hvad er det, man skal fokusere på, så retter jeg mig stadigvæk mod Midtjylland. Det er ikke Brøndby, selvom I vandt mesterskabet sidste år. Jeg tror, det kunne have flyttet nogle ting, hvis I var kommet i Champions League og havde haft udnyttet det momentum omkring mesterskabet bedre. Men det er stadigvæk FC Midtjylland, jeg lige hurtigt kigger på, hvordan går det på dem, før det er Brøndby i virkeligheden. Men det er lidt noget af det, Kasper er inde på, er lidt de samme problemer, vi ser i Brøndby. Vi taler bare om leverpostej, og vi mangler lidt bacon og rødbeder.
Ja, det er rigtig lækker, ikke? Nu advokerer jeg jo meget for, at jeg tror, at... Du kan godt lide leverpostej. Jeg vil ikke bruge betegnelsen af leverpostej, fordi leverpostej vil altid bare være leverpostej. Leverpostej kan smage vildt godt, det sagde jeg også i sidste brømmelød. Altså, ja. Nå, men jeg er da sikker på, at jeg kan i hvert fald se, at der er spillere hos jer, der i hvert fald kan blive de her stjerner, der kan gøre det her. Og det virker også som om, at det er noget af det, FCK er fokuseret på, at få nogle unge spillere, der kan tage de skridt. Fordi jeg tror ikke, at det bliver billigere at kunne hente de der store signinger, og kunne hive en spiller hjem som Maxø, eller I kunne hive Victor Fischer hjem dengang. Det kan man jo ikke bero en strategi på, at man henter en spiller hjem, der ikke har haft succes i udlandet, og så bliver en succes derhjemme. Det er i hvert fald farligt her den. Og der tror jeg da også, at det her, det der har været CV-sigte her, det er at få nogle spillere ind, der nok ikke slår til med det samme, men på sigt kan gøre det. Og så var det også forventet, at vi måske ikke fik den succes den her sæson, fordi vi afgav bare nogle spillere, der har været så vigtige for den måde, vi har vandt mesterskabet på. Men hvordan har I det med det? Fordi det er jo en interessant ting, når man bare sidder her og kigger på jer udefra. Jeg synes jo, det er det hurtigste mesterskab, der nogensinde er vundet, fordi jeg synes, at den peak, man normalt får efter et mesterskab, den døde så hurtigt ud hos jer. Hvordan har I det egentlig med det? Jeg tror nogle gange, jeg har brugt udtrykket, at man blev lidt offer for sin egen succes, fordi et eller andet sted toppede det her hold jo for tidligt, så at sige, hvilket gjorde, at spillerne blev meget attraktive, meget hurtigt for udenlandske klubber, og man kunne ikke sige til Jesper Lindstrøm, nej, du skal blive, fordi vi vinder mesterskabet næste år. Altså, de havde ligesom leveret det, de skulle for Brøndby, og Brøndby skulle cashe ind nu, hvis de skulle cashe ind. Og så havde vi jo de her mange kontraktudløb, hvor der kan det stadigvæk godt ærge mig, at man ikke fik forlænget med Anthony Jung for eksempel. Ja. Men når man ser, at manden spiller fast i Werder Bremen osv., og den tyske, altså det er ikke sådan, det er ikke så nemt at tage nogle af de her spillere og sige, lige præcis det der skifte forstår jeg ikke. Så på den måde var det jo super ærgerligt, at så mange forlod skuden, men isoleret set forståeligt nok på mange af de her spillere. Det man så kan ærge sig lidt over, det er, at der har været for få Heckheimer, så at sige. Og samtidig så kunne jeg godt have tænkt mig, at der havde været en fra Masterclass, som måske var kommet ind lidt før. Nu ser vi Kvistgaard komme ind nu. Men altså, skulle han have spillet i stedet for Ure i efteråret? Nej, det skulle han jo ikke. Altså, så lige nu så leder man igen efter nogle løsninger. Så jo, jeg kan da ærge mig over, at vi står her nu. Men isoleret set, så følger klubben den strategi, der er lagt ud. Det her vintervindue kan så godt nære mig en lille bit smule, fordi hvad er det egentlig, man har 100% ville med alle de her spillere, skulle jeg lige så sige, men Bjørk, Divkovic, altså det er også nogle forskellige typer, så hvad er det helt præcis, man vil, og hvilken måde vil man spille på? Så har man castet en Bjørk, fordi han minder lidt om Ure, så spiller man på en anden måde nu. De kommer ikke alle sammen til at slå til, men der er der helt sikkert nogle af dem, der kommer til at rykke sig op på et niveau. Og som du også var inde på tidligere, Mikkel, så næste sæson bliver vigtig for Brøndby. Men vi står også stadigvæk i en situation, hvor vi kan miste Maxø til sommer. Og så er der nogle nye ting, der rokkes ved i holdet, ikke? Selvom at jeg har ikke opgivet, at han forlænger. Det har jeg heller ikke. Jeg synes, nu har brugt betegnelsen leverpostej herovre, men mit problem er, at vi har ikke hentet nogen med, hvor vi kan sidde og sige, det er deres spidskompetence. Altså, vi mangler, når vi kigger på vores hold, mangler vi nogen, der har nogle spidskompetencer, som virkelig gør ondt på modstanderen. Ure havde en spidskompetence, der var fart, fysik og kunne løbe dybt, og så kom der en senere en, der hed, at han var ufattelig skarp i sine afslutninger. Den var der jo ikke i starten, men jeg kan ikke rigtig se, hvad Djukovic spidskompetence er. Jeg kan heller ikke se, hvad Bjørks spidskompetence er. Der er sikkert en masse statistikker på, som vi ikke har til rådighed, som CV har siddet og kigget på og sagt, at han ligner der, og der, dem kan vi bruge. Men når vi ser på banen, så er det noget af det, vi mangler, og det er noget af det, I har hen. Altså, man ved jo, hvad vores spidskompetence er. Man ved, hvad nogle af de andre, I har hentet, altså Dix i sommer, man vidste godt, hvad hans spidskompetence var. Ikke? Altså, det mangler vi lidt, synes jeg. Men problemet er jo også, at bare lige for at gøre den færdig, at de performance-spillere, som man så har haft tilbage, altså
Marksø leverer, men han har altså også haft sin udfald i den her sæson, i nogle enkelte kampe. Generelt højt niveau, ingen tvivl, men han har også haft nogle udfald, ikke? Sigurd Rostad ved jeg ikke, om har, altså han har spillet mange gode kampe, men er jo ikke en kæmpe profil i Superligaen. Radosevic har haft det formdyk, har ikke spillet særlig godt i 2022. Mathias Greve bliver hentet ind som performance-spiller, og har slet ikke leveret. Kevin Tjempe, ved jeg ikke, men han var jo også hentet til at spille, ikke? Og startede fint, men dykkede så. Så er Hegheim så overrasket positivt, men der har været for mange i 2022, hvor det har været pil ned. For os er det mere jo, tænker jeg, altså der er masser af potentiale. Det er bare det der med, om hvor længe der går før, fordi det kan i hvert fald være en udfordring lige nu. Ja, for FC København står lidt i en situation, måske lidt parallelt, bare på et lidt andet niveau, det her med, at det virkelig er blevet vanskeligere for sportsdirektøren at hente spillere, der er på et niveau, hvor de løfter holdet med garanti. Det er jo lidt det, vi har savnet i FC København, hvor akademispillerne i virkeligheden er på så højt et niveau nu, det er svært at købe ind for den maksum, som FC København har, og ramme det niveau, som akademispilleren har. Så det bliver sådan rigtig svært for sportsdirektøren, hvis han virkelig skal købe noget, hvor der er en garanti for, at han går ind i startelveren og bliver en succes. Det kan man ikke købe. Han skal godt nok være god, hvis han skal slå de akademispillere af, vi har. Det skal han, og det er også, man skal også være heldig at få det inden for FC Københavns budget, altså transferbudget, fordi det er ikke bare lige at hente de her spillere mere. Der har skellet mellem Danmark og Europa rykker sig også. Det bliver sværere og sværere at finde de her spillere, der bare med sikkerhed går ind og gør en forskel. Så det er jo selvfølgelig en positiv historie for FC København i forhold til de akademispillere, man virkelig har løftet op, og som er blevet rigtig gode, at det er svært at hente nogen ud, der er bedre end dem. Men det gør også, at man ligesom har svært ved at hente nogen ind, der bare, hvor man kan sige fra dag 1, du gør en forskel. Så det er sådan et dilemma. Altså det, og det er jo det samme i Brøndby, hvor der henter man så også på en hylde, hvor de skal træde en hylde op. Men der findes jo ikke garantier. Men der mangler lige lidt edge, og det er jo ikke fordi, det ikke kan lade sig gøre. Altså Steven O'Day i Randers har slået til fra dag 1. Luka Pripp i AaB. Altså, så det er jo muligt at ramme de der, ikke? Men det har været svært for Brøndby, da man mistede uger, mistede man også den offensive plan. Altså fordi det var så meget bygget op omkring ham. Så nu skal man ligesom finde noget nyt. Og det er jo der, jeg håber, at Kvistgaard går ind og siger, det er mig, I skal satse på. Og du kan se, at vi har faktisk hele efteråret har vi ligesom let efter den offensive gameplan. Og det som Niels Frederiksen har prøvet at kæmpe med her i foråret, det kæmpede han faktisk også med i efteråret. Forskellen var bare, at man havde en uge, der kunne kompensere for det, at selv med kampe med, altså vi har vundet mange kampe med lavere XG end det, vi laver i går. Så det er klart, at salget af uger blev bare en helt ny situation, som egentlig startede med salget af Jobbe og måske også af afgangen af Jung. Og man så jo også det her med at få nye dyre spillere ind, er jo ikke en garanti for, at det er nogen, der kan levere fra dag 1. Som jeg husker det, jeres første kamp her i foråret, der starter jo med de to nye. Det er Nikolaj Jørgensen, og det er Vabro, som jeg sådan husker det fra hukommelsen. Og det er jo også et udtryk for, at spillerne skal spilles ind, og det er relationer mere end noget andet, der afgør, at man får succes. Jeg havde også en kamp i jeres sidste ligegyldige efterkamp, europæiske kamp, som, hvor I havde sikret førstepladsen. Jeg husker også som om, at det var nogle akademispillere, der fik chancen. Det var en udvidet. Så jeg var egentlig lidt overrasket over, at jeres vindue blev så vildt, fordi jeg troede egentlig, at man ville have... Jeg ved ikke om tillid er det forkerte ord, men man måske vil... Ja, men jeg tror, at vinduet blev så vildt, fordi at vi ikke ville stå i den situation, vi stod i efteråret, hvor lige pludselig havde du Seca og Falk, det kan du nok aldrig gardere dig helt imod, men Seca og Falk ude på samme tidspunkt, og det betød bare på mange måder, at vi havde simpelthen ikke afløserne. Og så tror jeg både det, at der har været, i hvert fald lidt tidligere på året, det med, at der var et coronaspøgelse, havde man lige pludselig 3-4 mand ude med noget corona, plus det, at hvis vi har ramlet ind i de mange skader, vi har haft, synes man har for svært. Hvis jeg tror her, der har man sagt, at vi må simpelthen også kvantitetsmæssigt polstre den her trup, så vi er stensikre på, at vi kan erstatte de her spillere, fordi vores akademispillere var mega dygtige i efteråret, men det var for tidligt, at de skulle bære holdet. Og det var ligesom det, der var udfordringen for os, at de fik for stort et ansvar for tidligt. Det kan så være, at vi kan profitere lidt af det nu, men i efteråret, der var truppen simpelthen ikke bred nok til det. Men I adresserede da slet ikke sekseren i vinduet, gjorde I det? Nej, det er jo så også, fordi Falk bliver brugt meget som,
som sekser. Så han er jo i virkeligheden sekser nu i FC København, og så har du sikker på vej tilbage. Han fik jo ikke en erstatning ind, der ligesom skulle være hans... Nej, jeg tror i virkeligheden, og det er nok også tilbage til noget andet, det er lidt det muliges kunst, det her. Ja. Så når vi sidder og snakker om, hvorfor har man ikke hentet nogen bedre end? Hvorfor har man ikke? Så er det jo også lidt det muliges kunst. Altså, hvad hedder han? Andreas Grohlsen var jo helt oplagt et target for FC København. Havde man fået ham, havde vi jo siddet formentlig og sagt, der har du spilleren, der gør en forskel. Godt hentet. Men det kunne ikke lade sig gøre. Så der det er også lidt... Der var snakker med Albin Ekdal, var der ikke det? Jo. Og det igen, som Mikkel siger, det muliges kunst. Ja. Vi vil gerne have Albin Ekdal, det er der ingen tvivl om. Men når vi ikke kunne få ham, hvad kunne vi så få? Og det er der, man hele tiden kigger på, hvad er det, vi har, og hvad er det, vi kan få. Og det er der, hvor vi kommer tilbage igen og igen til det, vi taler om, det der med, at det ikke bare, som det måske var for 10-15 år siden, hvor vi kunne hente en Markus Albæk herinde, og sådan nogle ting, og sige, jamen fint, så tager vi ham hjem, så får han 3 år. De muligheder er der ikke, så de dukker op. I kan også se, vi henter i det, skal vi kalde det, russervinduet, der henter vi Victor Claesson. Mit bud er, at ham ville vi også gerne have haft i januar, men at det ikke var muligt. Så de der små skandinaviske åbninger, der kommer momentan, når de kommer, men de er ikke så nemme som tidligere, hvor vi altid kunne hente. I har jo også selv hentet en masse skandinaver for år tilbage, som man sådan kunne få hjem og give titlerne og en god sum penge. Det er ikke bare muligt på samme måde nu. Og så er bare en sidste pointe omkring Brøndby, at de har famlet lidt i det nye år. Det er jo ikke så underligt, hvis man ser på den startopstilling, som var i den sidste kamp inden vinterpausen. Fra den har man spillet uden Ure, uden Frandrup. De sidste mange kampe også uden Kevin Mensah, som på trods af at være evigt udskilt, er en vigtig spiller for Brøndby. I 3 kampe uden Hekheim, og nu 2 kampe uden Radosevic. Så det er bare en trup, der lige nu også bliver testet på. Og når det så ikke kører, så bliver det bare endnu mere forstærkende, det her med, at de relationer, som man tidligere har kunne falde tilbage på, de er ikke i holdet lige nu. Så det er en, ja, det er en hård periode lige nu for Brøndby, men... Vi må se, om det snart vinder. Nu skal vi lige tilbage til sådan, kampen på mandag og sådan derby generelt. Kasper, du nævnte Christian Engel, og det blev sådan lidt keyword for mig, fordi rivaliseringen... vi har også talt lidt om Wilczek, ikke? Andrija Pavlović, Anders Storskov. Storskov, ja. Der var stort set en analyse. Munir Akjat. Der har været meget trafik. Har det betydet noget for rivaliseringen hos jer at se de her skifter? Irriterer det jer, eller er det bare altså fodbold er et job for de her mennesker? Nej, jeg tror, der er lidt et forskel på, hvis det foregår i stabsdelen, så er det en mindre del for mig. Men når det bliver profileret spillere, så er det i hvert fald spillere, som skal have taget stilling til det, og som skal vide, hvad de går ind i, hvis de laver det skifte. Og egentlig fair nok, hvis man gør det, og siger, jamen det her, det er en del af mig, jeg vil gerne stå til her og ligesom gå ind i det med åbne øjne. For eksempel Wilczek, det var på alle måder, som jeg sagde tidligere, det var en disrespekt både over for Brøndby, over for rivaliseringen, men også over for FC København i et eller andet omfang. Så det har meget at gøre med, synes jeg, hvor profileret man er. Men det er da rigtigt, der har været en del trafik over de sidste par år, men det er vel primært stadigvæk i sådan en stabsfunktion eller uden for startelveren, kan man sige. Man kan sige, som stab er du jo der, hvor at på Sjælland er der mere eller mindre kun 2 store jobs, du kan bestride, hvis du vil være inde i sportsbranchen, og det er herinde og ude hos jer. Så når Anders Storskov bliver fyret i FC København og tager til Brøndby, så kan det godt gøre lidt ondt på DNA'et, men samtidig har jeg også sådan en vis forståelse for det. For mig er det også det der med, at når det er Pavlović, det rører mig egentlig heller ikke specielt meget, men når man kommer ind i kernen af nogle af de ting, nu har vi selv lige været inde på Per Nielsen og Sanka og sådan nogle ting, hvis vi begynder at komme op på kugler, og der sker noget, jeg tror det havde rykket noget for jer, hvis Daniel Vass havde spillet hvid trøje herinde, selvom det er mange år siden han har været i Brøndby, så jeg synes lidt det kommer an på hvilken hylde vi er på, og så må vi bare se i øjnene også, at vi fans er der jo lige meget om banen er dårlig, eller vi har tabt, ikke har vundet mesterskabet i 15 år, eller hvad pokker der måske, men uden for vores sfære på en eller anden måde, der er nok mange, der lever et lidt mere almindeligt liv, end vi gør, og det er måske bare svært for os at forstå og acceptere, fordi vi aldrig selv kunne gå over på den anden side af bordet og sidde.
Jeg synes, at Vilcek er det mest vilde eksempel, der er i hvert fald. Og der, hvor det er så vildt, at han slet ikke stadigvæk kan forstå, at han ikke skal komme på Brøndby Stadion nu. Altså, men det må han jo ikke råde med. Det er virkelig vildt. Men jeg synes også, at de her skift, der har været, er desværre et udtryk for det magtforhold, der er. PT har været det en del år. Fordi det virker lidt som, det er dem, der kommer fra Brøndby, det er et step up. Det vi tager, det er det, som ikke... som blev kasseret i FCK. Og jeg er glad for Storskov. Altså, hans rolle i AGF-kampen kan ikke undervurderes. I skal se mesterskabsvideoen. Men jeg synes, han har været virkelig, virkelig god at få ind i truppen. Det havde jeg måske ikke regnet, jeg ville synes så meget om. Vi afgav en virkelig, virkelig dygtig fysisk træner, der skulle hjem til USA. Men han har været et godt bytte. Og Pavlovic var jo aldrig kommet ind, hvis han havde været en stor succes i FCK. Og Vilcek gjorde jo så ondt, fordi at det var, altså, han peakede, da han forlod, og så tager han lige skridtet op. Og han har jo godt vidst, hvad det er, han har gjort. Tydeligvis ikke, hvis han, altså... jeg tror, han har vidst, hvad han har gjort, men for ham betød det bare så meget, at han kunne få penge, og jeg tror også, det ville betyde noget for ham at vinde mesterskaber og komme på øverste hylde til i Europa, eller en af de øverste hylder. Og så føltes det så bare ekstra godt, at han... Men han får jo en guldmedalje, hvis de vinder i år. Ja. Gør han ikke det? Jo, det gør han nok. Jo, det gør han da. Jeg tror ikke, at det er en, han hænger op på væggen. Nej, men han får det. Gør han nok. Men det er lidt sjovt, at nu nævner om det her med, at egentlig enig i, at man skal have meget respekt for rivalisering, men man kan sige, et navn, som ikke bliver nævnt særlig meget her, det er jo faktisk jeres sportsdirektør, som har været 20 år i FC København. Ham har levet og åndet for FC København, har været den måske vigtigste person overhovedet i FC København, og var fuldstændig hvid og blå, som man overhovedet kunne blive det. Og ham har I jo taget til jer, så man kan sige, det kan jo også lade sig gøre, som jeg forstår det i hvert fald. Han har jo været med til at... Det er en formidlende omstændighed, at han var... En formidlende omstændighed. Den hører jeg tit, at han var Brøndbymand. Det skal jeg ikke glemme, at han var med til at... Men det er da en pointe. Det er da en pointe, og det viser jo, at... at det handler også meget om, hvad det er, de kommer ind og leverer. Altså, TB har jo været vigtig for den turnaround, Brøndby har lavet. Men han, man kan jo ikke tage fra, men han har været... Altså. Han er gået tilbage til sin folkeskolekæreste, og det er også okay. Der var gået meget vand under broen, siden at vi kunne hente Allan Nielsen, som var en, hvis ikke den vigtigste, så i hvert fald en rigtig vigtig spiller for FC København, som vi bare kunne gå ud og plukke, og så blev han en... Men er det ikke også sådan, og det er en farlig kommentar at komme med det her, men er det ikke også sådan, at når folk så leverer, så er der jo en lille fli af, at så bliver de accepteret noget mere. Peter Møller var ikke accepteret herinde, og man fandt på det der nummer 32, man kaldte ham, og blev så til sidst et kælenavn i stedet for. Men da han begyndte at bombe kasser ind for FCK og vise, at han gerne ville være her, og han ligesom, så glemte man jo nogle af de ting... Som der var. Så der er vel også, det er jo lidt det samme som, at når vi slår Midtjylland 1-0, ja, banen har fået meget røg, men I skulle lige have hørt, hvilken røg den havde fået, hvis vi havde tabt 1-0. Der er jo noget med, at når resultaterne kører, så er der nogle gange en lidt større accept, og jeg tror da også, at klubberne, eller jeg ved, at klubberne også en gang imellem smider nogle af de der lidt dårlige nyheder, når man sådan lige har vundet. Det er jo en klassisk presseteknisk ting. Så i det øjeblik, at man går ind og vinder mesterskabet, så sker der alligevel nogle ting, eller hvis CV kommer ind, som han har gjort flot og ryddet op ude i Brøndby og fået noget sat lidt mere strømlignet, jamen så er der nogle ting, man lige kan lægge lidt fra sig, hvorimod havde det ikke fungeret fra dag 1, så havde den der nok været meget hårdere på ham, ikke? Altså det er også, altså for CV har det også været meget medvirkende til, at han er blevet accepteret. Det var, at han nærmest fra dag 1 snakkede om egne spillere, og hvis der er noget, der taler ind i kernen af Brøndby, så er det jo vores egne spillere. Ja. Så det er klart, det er jo... Men du har jo helt ret. Det jo handler jo meget om, hvordan de placerer sig, og hvilken succes de får. Ja. Vi er sådan set ved at være igennem dagens program, men jeg vil lige her til sidst køre endnu en lynrunde på jer. Og nu havde vi jo nogle bud på resultatet i starten af udsendelsen, men jeg vil gerne lige høre jer alle sammen, om der er nogen, der har, efter at have hørt analyserne fra FCK-lejren og fra Brøndby-lejren, om der er nogen, der har behov for at ændre deres bud på resultatet. Er der noget, der har rykket sig for nogen?
Nej, ikke synderligt. Altså, det der sker nu, og det er forfærdeligt, fordi det første mandag, vi spiller, det er, at jeg egentlig håbede, at jeg sådan skulle holde fri i nervesystemet i dag, men nu hvor vi sidder og snakker den her kamp igennem i en god times tid, så må jeg godt mærke, at vejrtrækningen den ændrer sig lidt, fordi det bare betyder så meget, men jeg vil sige det sådan, at udover at det har været nogle spændende analyser at høre fra jeres del af i hvert fald, så tror jeg stadig på mit 1-0 resultat. Jeg tror også, jeg holder fast. Jeg lægger også fast. Jamen altså, det er fint at få et indsigt, men not really the point. Ja. Det er de her kampe, der har deres eget liv, og derfor vil jeg stå fast på, at 1-1 eller 2-2 kunne være et logisk resultat. Ja. Måske med en smule optimisme fra min side. Men, Og så lige til allersidst, så lad os komme tilbage til det der. Grunden til, at vi sidder her, det er jo ikke fordi, at vi er blevet BFFs eller noget som helst. Det handler simpelthen om, at de her to derbyer, der bliver spillet i det her mesterskabsspil, de bliver spillet uden tilskuer for udebaneholdet, og det er ikke i hverken FCK eller Brøndbys interesse, det er heller ikke i rettighedshavernes interesse med et dårligere produkt, sådan rent visuelt ud til omverdenen. Det plejer at være nogle fede tifo og fed stemning fra begge ender. Det får vi ikke nu. Nu kommer der endda også et stemningsboykot fra FCK-fansene. Jeg håber, at dem, der skal sidde og forhandle de her ting fra klubberne, fra politiet, fra fansene, at de kan finde tilbage til, at dialog er en bedre løsning end løsninger som det her. Og jeg håber ikke, at politiet til næste møde vil tage de her to kampe med og sige, I se, hvor godt det gik. Nej, det kan man jo frygte. Altså. Lige præcis, fordi det er jo relativt nemt, at det nok går smadret godt på mandag og ude i Brøndby næste gang. Men lige så vel som sektion 12 har sendt et statement i dag om et stemningsboykot i 30 minutter, så er det her ligesom vores statement med at sige, at vi holder virkelig meget med vores eget hold, og vi har virkelig presset med jer, der sidder derovre, den klub, I står for. Men vi har jo trods alt kommet igennem halvanden time uden at slås, men kun par argumenter, og det kan altså også lade sig gøre. Så et eller andet sted, så kunne vi også sende videoen til de forskellige interessenter her, fordi det her, det kan åbenbart også godt lade sig gøre, i hvert fald så længe kameraen er tændt. Ja. Og så som en afsluttende bemærkning, så hvis du, om du har set det her hos Kvartibolt, eller om du ser det hos Brøndby Lyd, så tak i hvert fald, fordi I har set med. Vi gør det igen til det omvendte derby på Brøndby Stadion, hvor Kvartibolt kommer på besøg ud hos os på Brøndby Stadion, så der kommer endnu en del optag der. Hvis I har noget feedback til indhold eller emner, vi skal diskutere, sådan temaer, vi skal tage op, så send dem enten til Kasper eller til mig. Og så er der ikke andet tilbage at sige en rigtig god kamp på mandag. Tak. Selv tak. Det var da ok hyggeligt. Var det ikke det? Det var det. Ja, nu er vi simpelthen afsted. Nej, det var noget værre lort.